Jeg synes, det bedste ved at have været kun hos Renew er, at når jeg kommer, så føler jeg altid, at jeg faktisk kommer ind til mine veninder. Altså, det lyder måske skørt, men det er så meget hjemligt, og man føler, at man har en relation til pigerne, damerne. De kender en ved navn, de henter en ved døren, og jeg føler mig rigtig tryg ved det. Altså, de har været sindssygt gode til at formidle deres ekspertise. Man kan godt være meget sådan utilpas, når det handler om nåle, og man er bange for, at der er noget, der bliver permanent. Man har også set nogle skrækhistorier, og sådan ender jeg så med at se sådan der ud. Men jeg tror, at det bedste ved at komme her, det har helt sikkert været, at jeg har følt mig i trygge hænder. Jeg føler, at de vil mig det bedste, og jeg kommer virkelig og får sådan mig-tid og den her luksusbehandling. Man sidder blandt andet og har sådan en samtale omkring, sådan, hvad ens skønhedsmål er. Og der fortæller de også, sådan, hvad er egentlig realistisk, og hvilke behandlinger skal der egentlig til, for at du kan komme til at se sådan noget. Altså, jeg har jo altid kun kendt til måske filler og botox og ting. Det er det, man får lavet. Men så for eksempel har jeg en hud, som jeg godt kunne tænke mig at være lidt mere sådan udglattet. Så fortæller Christina blandt andet, sådan, hvad skal der til, for at vi ligesom kommer i mål med det. Jeg elsker også ved at komme hos Renew, er, at jeg føler, at jeg er den eneste, der findes i hele verden. Og den her butik, den er simpelthen bare åben for min skyld. Jeg er sådan the queen of the day. Du kommer ind, bliver taget imod, får en kop kaffe, sætter dig ned. Der er masser af tid til at komme igennem, sådan, hvad skal vi have lavet i dag. Det er ikke sådan, at man tænker, ej, lige om det, så kommer der en anden kunde, eller en anden patient, og nej, tager jeg nu for meget af pigernes tid og sådan noget. Det er som om, sådan, butikken er bare åben for dig.